Trine er kandidat i Food Science and Technology og arbejder som mejeriingeniør hos Arla. I dag skal hun opfinde en ny ostedip helt uden ost. Udfordringen bliver at erstatte ost og tilsætningsstoffer med mælkeproteiner, så osten kan fremstilles i Indien. Jamen, jeg skal ud og lave en ostedip, fordi jeg har været i Indien for en uge siden, og der er sådan en kunde, som jeg har en opgave, jeg skal løse for dem. Det skal være, der må ikke være ost i det her produkt, fordi det kan de ikke lave i den proces, de har. Så jeg har lavet en recept, som vi skal ud og prøve af og se, om det virker. Så det bliver lidt spændende. Til at lave den her ostedip. Så nu skal vi lige have, jeg har vejet smør af, og jeg har vejet vores pulver af, og så skal vi lige have noget vand. Og så skal det hele over i den her Stefan-gryde. Jeg hedder Trine, og jeg er 28 år, og jeg har en master i Food Science and Technology fra Københavns Universitet. Jeg arbejder hos Arla Foods Ingredients, og jeg er ansat som Technical Sales Trainee. Så skal det lige blandes i 5 minutter. Er det blevet godt? En masse. Den er i hvert fald ikke sådan for tyk. Ej, jeg håber, det smager mega godt. Og så putter vi forskellige krydderier i, som vi lige synes. Det, jeg synes, der er allerfedest ved mit job, er, at jeg får lov til at bruge den viden, jeg har lært på universitetet. Og koble det med den viden, jeg havde i mit studiejob som studievejleder. Så fordi jeg er trainee, så laver jeg alle mulige forskellige ting. Jeg skal være med til at udvikle nye produkter og tænke i nye baner, og samtidig så skal jeg have den her kommunikation med kunderne, som jeg synes er vildt spændende. Jeg har puttet noget spidskommen i, fordi det er et hit i Indien. Så det tænker jeg lige, at vi vil prøve at se, hvordan produktet bliver med det. Ej, der skal mere i. Jeg tror fandme, at vi har lavet et godt produkt. Det smager godt. Men jeg synes faktisk, det gik rigtig godt. Altså, når man tænker på, at det var ligesom første forsøg, vi lavede. Så nu ved vi ligesom, hvor vi er, og hvor vi ligesom skal regulere, og hvad vi lige skal blande sammen proteiner næste gang. Jeg synes, det er utroligt udfordrende. Jeg synes jo selv, jeg har fået verdens bedste job i virkeligheden.